partierne har nu rokeret rundt på deres kandidater, og nu kan vi gå videre med valgdebatten. God fornøjelse. Det første spørgsmål kan vi nu nå frem til, og det er et spørgsmål, der er stillet via Messenger. Det er en person fra Ilulissat, og det er Sofia Sandgren, der har et spørgsmål. Jeg hedder Sofia Sandgren. Når man er hoteldrivende, så er det ikke et særsyn. Der kan være få mennesker på dele af året, og så vil jeg gerne spørge, når de folk, der ikke når deres forbindelse med Air Greenland, fordi det er alt for nemt for folk at sørge for deres egen overnatning. Så hvem vil sørge for, at hotelejerne kan få noget andet hjælp? Og det spørger jeg om, fordi i vores by, Ilulissat, uden for sommerperioden, så har vi ikke folk, der overnatter på grund af mistet flyvning. Og bare for at sige det lige ud på en af Greenlands hoteller, så har de tænkt sig at lave endnu et hotel. Hvem vil gerne svare på Sofia Sandgrens spørgsmål? Der er ingen, der har markeret, så vi starter bare fra den ene ende. Demokraterne, værsgo. Her i landet har vi set i rigtig mange år, at selvstændige, at de bliver kvalt af selvstyreejede selskaber. De her to store partier har kørt med den her måde at arbejde på i så lang tid. Så jeg synes, at den her måde at arbejde på, den har man gjort for lidt til at prøve at imødekomme. Det er meget svært at starte sin egen virksomhed. Derfor er vi nødt til at give dem gode vilkår, så de her folk, der starter egen virksomhed og som lægger deres egne penge i det, dem personer som Sofia Sandgren, som med stor alvor prøver at opretholde sig selv uden at vente på en håndtrækning fra myndighederne. Vi har set alt for mange gange, at selvstændige erhvervsdrivende, de bliver kvalt, selv om de arbejder i eget land. Hvis vi kigger på forholdene i Island, så er der stor opbakning til alle selvstændige på alle fronter. Og derfor er de blevet så stærkt et land, som det er. Det er det, vi mangler her i landet. Skat anstrenger sig virkelig meget, for nogle gange på forkert grundlag, og måske fordi de ikke er så stærke i at begå sig i dokumenter, at de bliver kvalt, og dem er nødt til at støtte bedre om her. Dem, der er selvstændige erhvervsdrivende her i landet, det er dem, der bærer os, og så skal bære os frem til en stærkere fremtid. Jeg synes, at Air Greenland og Hotel Arctic, som det er det, som Sofia Sandgren snakker om. Jeg tror, at det har taget alt for meget, men også i andre byer er det også meget og alt for genkendeligt. Det er de her landskassefinansierede selskaber, som man er nødt til at begrænse, for det er de selvstændige, som vi skal støtte op om, og det er dem, der arbejder hårdest her i landet. Og der i gruppen indgår også fiskerne. Og minuttet er gået. Den næste, der har mulighed for at svare, det er Dasut. Værsgo. Tak. Først, politisk arbejde. Det skal være at bane vejen for selvstændige erhvervsdrivende, fordi vi ved, at det offentlige her i landet, som har en hel masse arbejdspladser, at de kvæler konkurrencen fra de selvstændige erhvervsdrivende. Derfor er det meget vigtigt, at man støtter op om de selvstændige. Når man tænker på den økonomiske styring lige nu, så er der alt for meget konkurrence fra selvstyrede selskabers side. Fordi de her
selskaber, de er hjerteblodet i mange af vores byer, men noget vi også skal kigge på, det er de her servicekontrakter. De her landsdækkende servicekontrakter er aldeles vigtige, også i forhold til flybefordringen og kystbefordringen. Så det offentlige er alt for centralt placeret. Vi skal have mere fokus på selvstændige erhvervsdrivende, fordi det er dem, der skal skabe fremgang. Hvordan har I så tænkt jer at skabe fremgang? Vi skal frem, således at vi er nødt til at give de selvstændige bedre lovgivningsrammer, fordi de selvstændige, det er dem, der skaber det mest indtægt og omsætning. Tak. Tak, og den næste, der er markeret, det er Simut. Værsgo. Jo, tak. Jeg skal lægge ud med at sige, at selvfølgelig skal hoteller ikke kun have strandede passagerer som gæster. Fordi hvis vi sikrer, at erhvervet kører godt, så vil folk gerne overnatte forskellige steder og det er det, vi skal prøve at sikre, både på hotelområdet i forbindelse med udvikling af turismeområdet. Noget andet vigtigt, det er, at ud fra de ting, der allerede er besluttet, det er ejerskabsforholdene i forbindelse med turismeområdet. Der er det sådan, at man skal være med udgangspunkt i hjemmehørende arbejdskraft. Det er det, man går ud fra. Og udviklingens fundament, det er det, som vi arbejder på nu, og som det vigtigste i forbindelse med videreudviklingen af den, så er det vores medgrønlændere, som vi skal opfordre til, at der kommer flere som Sofie, som beskæftiger sig med turismeområdet. Hvis vi gør det, så vil det her område begynde at blive helt centralt for vores lands økonomi, og sådan noget, som vi ikke kan komme udenom i vores videre økonomiske færd. Det her offentlige, hvor meget skal det blande sig i det? Altså, det er en del af udviklingen. Er Greenlands initiativ, hvad enten det er World of Greenland eller nogle andre, altså så har de, hvis de er blevet færdige med deres arbejde, så er vi nødt til at blive enige rent politisk om, at vi også er nødt til at kigge i andre retninger. Vi kan ikke blive ved med at kigge på det her. Hvis de har startet noget godt, så skal de videre til at udvikle på nogle andre ting omkring på kysten, således at de arbejder på de ting, de skal arbejde på, men så skal de også videre til det næste, og det er det, som vi vil have fokus på i næste valgperiode. Jeg vil gerne vide, om IA er enige. Tak for spørgsmålet. Den turismelov, der er blevet vedtaget, indeholder, at det grønlandske folk skal styre turismeområdet. Og det er også noget, der er meget vigtigt i forbindelse med udviklingen af landet, at vi har fået en turismelov, fordi derved så kan vi få endnu flere indtægter, og så vil man opnå det, som spørgsmålsstilleren stiller spørgsmål om. Og i forbindelse med, at man får styr på de her servicekontrakter i januar, så var der et seminar, hvor forskellige interessenter kom sammen, hvor man blandt andet snakkede om, at der blev peget på noget meget vigtigt i forbindelse med et forhøje antallet af hoteller, og det er det, vi går stærkt ind på. Hvordan kan man beskytte de her selvstændige, hvis det skal blive ved med at udvikle sig? Selvfølgelig er man nødt til at arbejde videre på det lovgivningsmæssige fundament, og det tror jeg, at samtlige partier her alle sammen er enige i. Og det er det, som vi skal prøve at opnå, uden at skele til partipolitiske farver. Fordi det er et mål, der er vigtigt for det hjemmehørende. Det er sådan kort sagt det, som jeg synes. Tak. Og næste er Rutlaq. Værsgo. Tak til spørgsmålsstilleren fra Ilulissat. Det er et meget genkendeligt spørgsmål, du stiller. Royal Greenland er præcis på samme måde. Når man starter private
fabrikker op, så justerer de på priserne, sætter priserne op, så de her nyopstartede tiltag, de falder til jorden. Hvad enten det er selvstyrede selskaber, altså det her med konkurrence, at blive udkonkurreret af de her store selskaber, det er noget, man er nødt til at gøre noget ved. Vores lands egne selskaber, altså de bør ikke konkurrere med befolkningen og selvstændige erhvervsdrivende, fordi det er jo hjemmehørende, de bør beskyttes. Det er alt for almindeligt, at den her måde at konkurrere på, for eksempel hvis man ser på mit eget eksempel, Royal Greenland, der bliver vi i stor grad udkonkurreret, og det er til stor skade. Og det er man også nødt til at gøre noget ved, således at det bliver til gavn for befolkningen i Grønland. Hvordan forestiller du sig så, at hvad kan man gøre ved den her konkurrence mod befolkningen? Jo, man er nødt til at ændre ved det via lovgivningen, således at man er nødt til at få rammerne på plads, måske på den måde, at de her selvstændige erhvervsdrivende, at de små selvstændige, det bliver beskyttet i højere grad. Tak. Og så er det Nederak, der får mulighed for at svare. Værsgo. Jo, tak. Det her allerede siden i forgårs, siden sidste valgdebat, så kan man mærke, at der er en anden stemning i luften. Før var vi alle sammen tidligt enige om, at vi skulle selvstændighed og statsdannelse. Nu er pipen fået en lidt anden lyd. Men vi har altså ikke selv valgt, at dem her, at folk som Sofia, de skal behandles på den måde af de her selskaber. Fordi det er os, der har fordi vi ved også alle sammen, i forhold til de her servicekontrakter, at de kører deres hoteller med udenlandsk finansiering. Og så er det fint at sige, at det grønlandske folk er hjemmehørende. Det er fine ord. Men nej, helt grundlæggende, så bliver der sættes der krav om, at hvis man skal arbejde her i landet, så skal man have dansk indfødsret. Og derfor kan man se, at konkurrenceevnen er meget udfordret, og det er noget, som vi selv har etableret. Men det vil vi rette op på fra Nadaraks side, det har vi lovet, og derfor har vi ikke ville skrive under på den aftale, fordi de hjemmehørende ikke blev beskyttet. Folk som Sofia blev ikke beskyttet. Det her med at lave handlinger, det er ikke kun noget, der skal være nemt, og det viser det her eksempel også. Fordi hvornår er det, at man kan køre de her selvstyreejede selskaber, uden at man fratager fra andre. Også Gængerflysvåg og her og hele kysten, så vil der ellers være flere muligheder for at udvikle Grønland, uden at blive udkonkurreret af selvstyrets selskaber. Og der kan vi kigge på Sydgrønland i forhold til, hvad der er sket der. Og så har vi et spørgsmål fra Sisimiut. Den næste spørgsmålsstiller er Elisabeth Heilmann, som spørger om pensionsområdet. Tak. De forrige kandidater kastede rundt med de forskellige midler fra den ene til den anden, men det havde glemt det ældre. I må meget gerne smide penge over til det ældre med en hel masse penge. Når der taler om det ældre, det har meget ringe forhold inden for boliger, købekraft og mange andre sociale områder, som er meget udfordret. Så frem det ældre skal leve i tryghed, så har det brug for lompenge, og det er det, I ellers lovede at arbejde for, men indtil nu
er der ikke sket noget? Er det ikke på tide, at det ældre har det trygt, ligesom det unge har det? Hvordan kan vi gøre ældreforholdene bedre? Meget kort, Elisabeth Deilmann. Der er mange, de får meget lidt. Der er endda folk på over 80 år, når efter telefonregninger og internet og boligregningen er betalt. Hvordan kan det pågældende leve af 1.500 kroner på måneden? Det kan man slet ikke i dag nu til dags. Det første, der markerer sig, det er Maler. Frederik Lund, du har noget at sige? Ja, da man skrev spørgsmålene, så omhandler spørgsmålene omkring, at pensionsudleveringerne udbetalte kan være skattefrie. Tak for meget vigtige spørgsmål. Jeg ved godt, at det ældre indgår i valgflæsk hver valgår. Og vi ved godt, at der er obligatorisk pension, opsparing, og vi vil gerne arbejde for, at man får fjernet den her obligatoriske pensionsopsparing, så vi bliver nødt til at gøre noget for Anna og Ada. En af de ting, som skal være banevej, det er den såkaldte folkepension, som man har i Danmark, og det er noget, man får uden at man ansøger om. Vi har allerede udregnet, hvilke konsekvenser der er, hvis det skal være skattefrit i pensionsudbetaling. Det har vi råd til. Vi har endda råd til, at vi kan have nogle ansatte i Danmark på 100 millioner kroner. Vi kan allerede se, at vi kan gøre noget ved, at man kan få skattefrie pensioner, uanset om man har en ægtefælle eller andre i boligen. Så det er meget vigtigt, at man følger, hvad der er indtægter og udgifter. Det skal vi lade være med, så vi vil meget gerne støtte den her spørgsmål, der bliver stillet her. Jamen, hvor kommer pengene så fra? Der skal være en balanceret plan. Vi har allerede lagt plan. Det er noget, der er udarbejdet i departementerne. Hvis vi fjerner skattekronerne, så skal man stoppe med at få disse undersøgelser af, hvem man bor sammen med, hvor mange indtægter. Så vi skal nok tage forslaget op igen fra Nalleraks side. Og det kommer næst. Jeg skal for det første sige, at i det her valgperiode, så har vi lovet, at der kommer en skattefri pension. Men i den forrige valgperiode blev den nedstemt. Hvis vi kigger på indtægterne fra pension, så er det altså ikke store. Så vi har derfor foreslået at gøre noget ved deres indtægter ved at fjerne skatten i pension. Så det er det, vi vil gøre for det ældre, fordi at det er altså meget, forholdene for det ældre er meget ringe. Alene i tanke om deres boliger, og hvert valgdebatter bliver der nævnt disse. Vi fra det syd respekterer det ældre. Vi fra det syd vil gerne bane veje, bedre baner for
bedre rammer for de ældre, så vi skal nok arbejde for de ældre. Og hertil skal vi også huske, at i skattereformen bruger man en hel masse til personfradraget. Fordi her klemmer man på det ældre. Kan du så nævne, hvordan man skal finansiere det? For det første, i forhold til fradraget, er der over 600 millioner til fradraget, og det er noget, det er det, vi bruger til en administration, hvor vi ignorerer det ældre og det unge. Så derfor synes jeg, at vi bør fokusere på nogle andre ting og tage udgangspunkt i det ældre. Det næste parti, der skal besvare spørgsmål, bliver Rullaq. Værsgo. Hvis vi tænker på ældrenes økonomi, så arbejder jeg som socialrådgiver, og ældrene, der får hver måned, så kan man for eksempel få dem til at kun betale til kommunen. Og dertil kan vi få øget huslejestøtte, bedre boligforsikring til dem, og skabe bedre rammer inden for boligområdet. Og vi kan se, at de ældre betaler så meget husleje, at de ikke har råd til andre hverdagsting, som de kan leve af. Og det er ligefrem pinligt, at man sætter dem som andenrangsborgere, efter det har knoklet i så mange år for os. Så vil jeg gerne spørge til Rullaq. Vi vil gerne opnå, at det ikke betaler skat. Hvordan kan man få finansieret dem også? Jeg har hørt i løbet af aftenen, at man bruger så mange penge til administration. Det er derfor, jeg siger, at man alene betaler til kommunen og ikke betaler skat til landskassen. Så på den måde får vi et øget hjælp til ældrene, og hvor vi kan hente midler fra administrationsudgifterne. Siumut kommer nu. Tak for spørgsmålet. Vigtigt spørgsmål, Elisabeth. Det er jo rigtigt nok, at ældrenes forhold bliver ringere og ringere, og inflationen gør, at det er hårdt for dem, og man gør ikke nok for deres indtægter. Og der skal være større kampagner og vidensdeling omkring, hvilke rettigheder der er, og hvordan man kan få hjælp. Man har fjernet forsørgelsespligten, hvor man kan give det fulde beløb af pension, men vi bliver nødt til at ensformere hele ældrepensionsområdet. Der skal mindst være 5.000, efter man har betalt alle udgifterne. Hvis man ikke opnår 5.000, så kan man ansøge om ekstra midler. Det bliver vi nødt til at holde flere kampagner om til det ældre, men vi bliver også nødt til at revurdere, hvor store indtægterne skal se ud, før man kan få dem til at betale skat, og hvor meget man skal have til at leve om måneden. Han spiller for det resterende tid. I forhold til økonomien, så tror jeg ikke, at det vil være nok at sige,
at man fjerner en hel masse ansatte. Jeg tror ikke på, at man kan få flere penge ved at frasige en hel masse mennesker. Jeg tror mere på, at vi kan igennem forhandlinger ansætte prisansætte på det rigtige pris. Vi siger tak til Simon. Vi skal til forhandlinger. Endnu et der værsgo. Tak for spørgsmålet. Og det er noget, vi har drøftet i rigtig mange år. Udgifterne til det ældre er allerede fastsat i lovgivningen. For eksempel skal man betale mere til internettet, og på den måde skal man regulere. Hvis man beregner internetprisen, den er ikke medregnet som en udgift i ældrenes økonomi, og det skal man have opfyldt. Og hertil skal vi også huske, at det ældre, som er flyttet til Danmark, vi har også brug for dem her i landet, fordi det er en del af samfundet her. Og der blev spurgt ind til, som også blev forklaret, at her i Qatar Kommune, hvis man ligger under de 5.000 kroner, så kan man få genberegnet og få 8.000 kroner. Og det synes jeg, at man skal benytte. Og så spurgte jeg ind til, hvordan skal vi finansiere det. Hvis vi skal forhøje levestandarden, og efter etableringen af det, så ser, hvor økonomien er allerede i gang, og det indtægter til landet, dem skal vi benytte til velfærden hos det ældre. Skal man fjerne skatten fra det pension? Det kan man benytte til at forhandle i skattereformen. Det er noget, der skal køres igennem Inatsisartut, hvis vi kigger på hele billedet. Demokraterne kommer som det næste. Værsgo. Ja, tak. Som første gangs der står kandidat, og nu er det blevet pinligt, at man hvert valg drøfter omkring ældreområdet. Og nu har vi hørt, at man vil forhøje grænsen, og jeg kan godt se, at det kan være attraktivt, at man vil fjerne skatten fra pension. Og det skal vi selvfølgelig arbejde på, men vi skal være forsigtige her. Men i forhold til dem, der flytter til Danmark, og vi ønsker selvfølgelig, at det kommer tilbage. Men når man bliver ældre, når man bliver gammel, og vi vil selvfølgelig fokusere på pensionsområdet fra vores parti. Forestil jer et land uden det ældre. Prøv at forestille jer, hvor fattigt vi bliver. Prøv at forestille jer, hvor mange ældre, der flytter ud fra landet. Og de har en ufattelig stor viden og ressource, som vi kan benytte af. Det er jo på grund af dem, at vi er her, fordi de har opvokset os. Hvad er 500 kroner i forhold til 5.000 kroner? Det skal forstås på den måde, at Anna og Aida skal have råd til at give en lille gave til deres barnebarn. Fordi vi skal også sikre, at det ældre får gode rammer, fordi vi bliver også ældre på et tidspunkt. Alle partierne har fået mulighed til at besvare spørgsmål, og det næste spørgsmål bliver
Værsgo, Frederik. Næste er hr. Petersen, og det handler om udvikling af erhvervsområdet. Jo, tak. Jeg vil gerne spørge med hensyn til erhvervsudvikling. For eksempel Sigoplok, den snakker man jo nogle gange om. Det er et grønlandsk produkt. I holdt helt op med at støtte op om det ved hvert valg. Og så derudover, for eksempel udvikling på fiskeriområdet, der er der den her 100% indhandlingspligt. Den er man simpelthen nødt til at indføre. Fordi nu må det være nok med at dem, de fører det ud af landet. Hvem vil gerne svare først? Det handler om erhvervsudvikling, og Inuit Ataqatigiit, værsgo. Ja, hvis vi skal snakke om erhvervsudvikling, så er det vigtigt at sige, at de fremtidsmæssige visioner, fordi vi har allerede nogle genberegninger omkring det så aluminiumsmelteværket, som man sagtens kan opføre. Og det er selvfølgelig ikke noget, der sker lige nu, men noget, der skal ske en gang i fremtiden. Og det kan være til gavn. Det kan være til stor gavn for landet, hvor der kan være indtægter for op til 12 milliarder ved at oprette den her aluminiumsmelter. Og de her beregninger, de er altså reelle. Det er norske Statskraft, hydroanlægsudbyderen, som har lavet de her beregninger for at gøre god brug af vores vandkraftpotentialer. Og det vil vi gøre god brug af her i Inuit Ataqatigiit, fordi her i landet, hvis vi skal have gode vilkår og en stærk velfærd, så er vi også nødt til at se mere på, hvor vi kan hente indtægter henfra. Hvis vi kigger på havnen i Sisimiut, og hvor stor vedligeholdsforfald der er på den, det har altså også en indflydelse på de trawlere, der går i land her og indhandler her. Og der vil vi altså give dem bedre vilkår. Og hvis vi tænker på turismeområdet, så kan man altså også, så er vi nødt til at gøre brug af Kangerlussuaq, fordi det har simpelthen den bedste regularitet her i landet. 2 minutter er gået. Tak til Inuit Ataqatigiit, og det næste, der får mulighed for at svare, det er Qutlaq, værsgo. Fra Qutlaqs side, så er vi meget glade for, at man spørger omkring Sigoplok. Sigoplok har jo for længst, måske i 20-30 år, noget, der er blevet arbejdet på og udviklet. Og der blev det så evalueret og undersøgt grundigt og analyseret. Man analyserede det endda så grundigt, at man frysede den ene side, og så sprøjtede vand på den anden side. Og efter analysen, så fik den betegnelsen en af verdens bedste mursten. Og så sagde ham, der har opfundet det, lad os bruge det her i landet. Men dem, der sad med magten, dengang de sagde nej. Så det at være grønlænder, så har man meget svært ved at sige fra over for dem, der har magten, selv hvis man fremstiller noget, der er det bedste i hele verden, og som er egnet til arktiske forhold. Jeg mødtes med vedkommende lige her forleden i Kangerlussuaq, at hvis man skal vide, hvordan vejret er udenfor, når man bor i sådan et hus, så er man nødt til at gå udenfor, fordi man kan ikke høre vinden indenfra. Og så meget isolerer den, og så godt er det her materiale. Men selv når det er sagt, så har vi så stor
tilknytning til Danmark, og vi vil i så stor grad ikke konkurrere med dem, at vi slet ikke har haft fokus på det her. Men vedkommende er stadig i godt humør og forhåbningsfuld, og det synes jeg, vi er nødt til at have større fokus på og arbejde på. Alle os, der er inde her, der er en her i landet, som står fuldstændig klar med et rigtig godt produkt. Hvorfor griber vi ikke den her chance? Tak til Rutlap. Jeres 2 minutter er gået. Der er kæmpe mug og skimmel. Det her produkt, det kan ikke gå i skimmel. Næste, der har mulighed for at svare, det er Siumut. Værsgo. Jo, tak. Timas, tak for dit spørgsmål. Erhvervsfremme. Der er vi nødt til at lægge en landsplan for erhvervsfremme, fordi der er forskellige ting, vi kan lave erhvervsfremme på her i landet. De forskellige steder har forskellige styrker, og vi er i så udstrakt land, at man kan etablere forskellige ting forskellige steder. Så der er behov for erhvervsfremme, for eksempel i Raqqa Kommune, der kommer jeg selv fra, der har jeg stor viden omkring forholdene, og der har man etableret Arctic Circle Business, hvor man blandt andet skal laves erhvervsfremme, og det er også det, man laver. De midler, det er midler, man investerer i fremtiden, og man har vilje til at investere i fremtiden. Og det arbejder med rigtig mange ting. Så nationalt og på landsplan, hvad er det for nogle ting, vi er stærke til? Hvad er det for nogle ting, vi har behov for at lave udvikling på? I Raqqa, der har vi et kæmpe indlandsområde, og vi anstrenger os for, at vi gerne vil anlægge veje, for eksempel, og det kunne medføre, at der vil være mere cargo, altså hvor man kunne lave hvor man kunne lave fragt ind til Gengerflesor, og der vil være forskellige fragtmuligheder, som vil blive større, og det er det udvikling, som vil kunne sprede sig. Og det er det, vi har brug for i hele landet i forbindelse, hvis vi skal lave mere erhvervsfremme, så har vi behov for flere muligheder for at lave erhvervsfremme i forskellige dele af landet, og det er det, vi har behov for. Næste, der får mulighed for at svare, det er demokraterne. Værsgo. Ja, erhverv, indtægter, det er også noget, som vi har interesse i demokraterne for altid at stræbe efter. Der er også noget, der blev sagt omkring Dasserserp, som vi er meget enige om. Der er her for nogle år siden, så var der det her Alcor-projekt, som ellers kunne være startet op her i landet. Hvis jeg ikke husker forkert, så har de ellers lavet en rapport, at fordi man havde så stor fokus på statsdannelse her i landet, så har de opgivet det her projekt. Men vi var forleden i Island og kiggede på deres smelter, og der fandt jeg så ud af, at det er flere milliarder. Og det er måske en af Islands største indtægtskilder. Men det er ærgerligt det her med Dasserserp-projektet, men der er altså også andre muligheder. For eksempel i Odense og i andre steder på Island, så er der datacentre. Det ved man måske ikke så meget, hvad er her i landet, men vi er mange, der har Facebook og YouTube kørende hver dag, og de her billeder, de bliver lagret på forskellige datacentre. Islændingene har gjort det rigtig godt, at de har brugt nogle gamle amerikanske militærbaser, og dem har de omdannet til datalager, og de køler sig selv ned i vinterperioderne, når der kommer sne og is. Så vi har altså masser af muligheder her i landet. Og det her med opmuntring, altså der tror jeg også, at selskabsskatten er noget, der er meget afgørende. Så de her ting, der bliver nævnt og drøftet, udenrigshandel, fordi islændinge, de også prøver at komme med i WTO, og det er noget, som det er noget, der begrænser forhindringer med hensyn til handel mellem landene, og der tror jeg godt, vi kan følge i Færøernes fodspor. Og det næste er Nadarach. Værsgo. Jo, tak. Erhvervspolitikken her i landet, den vil vi gerne drøfte i Nadarach, så tak for det spørgsmål. Vi har brug for en bredere vifte af planlægning i forbindelse med erhverv.
Og vi skal have en bredere politisk erhvervspolitik her i landet, og det er vi nødt til at bane vejen for eksempel, hvis man der bare tænker på Gengersflessorg, der er der nogle af de bedste muligheder her i landet i forbindelse med at oprette erhverv, for eksempel med hensyn til eksport af fiskeri. Der er allerede en landingsbane, som man kan bruge, så mens fiskene er friske, så kan man eksportere de her fisk ud af landet, og det er man nødt til at bane vejen for. Det synes jeg er meget, meget vigtigt, at man baner vejen for det som et erhverv. Og selvfølgelig i et bredere perspektiv, når man ser på hele landet, bare som eksempel, så er der også ler i Gengersflessorg. Her i Sisimiut, så er der et lerhus, SSP-huset, altså man kunne også lave lerhus, bygning af lerhuse, også med hensyn til kajanlæggene. Hvis bare man tænker på Sisimiut, vores lille kajanlæg hernede, hvor der er stor trængsel, og hvert år er der flere små joller, der synker. Ja, det er fordi de her kajanlæg også er blevet nævnt. Altså kajanlæg, dem er man også nødt til at have gode anlæg for, fordi vi lever også er med og lever også på den her kyst. Derfor er vi nødt til at lave innovation også. Og også der vil jeg også gerne sige, at vi er nødt til at vælge nogen ind fra Sisimiut, fordi vi vil også være med til at præge udviklingen. Tak, og det sidste, der får mulighed for at svare, det er Dasut. Værsgo. Ja, for det første vil jeg gerne sige, at siden 2019, så har vi inden for erhvervsområdet arbejdet på, at Fødevaretilsynet overgår til Grønland, men det har man ikke gjort noget ved. Den fremtid, vi går i møde, det er, at selvstændige, som laver planlægning, et selvstændigt folk, som laver planlægning og selv står for deres fremtid, og der vil jeg sådan sige, at i rigtig mange år, så har Siewert K. Heilmann taget forskellige initiativer op omkring Sigoblok, men man har ikke hørt på vedkommende fra andre sider, ikke? Vi er nødt til at tænke, hvis vi skal stå stærkt økonomisk, og så kan man også nævne som eksempel inden for råstofområdet, som blev overtaget i 2009. Altså gevinsterne, når gevinsterne kommer over på 75 millioner på råstofindtægter, så er det halvdelen af de indtægter, som vi selv tager, resten går til Danmark. Derfor vil vi gerne sige fra Adassut side, at vi har behov for en ny selvstyrelov, som er mere på grønlandsk basis. Fordi her handler det om, at vi grønlændere kigger på os selv og er nødt til at lave udvikling her i landet. De midler, der er her i landet, dem er vi nødt til selv at eje. Hvilke nye erhverv kan du så forestille sig? Jeg synes, det er fuldstændig vigtigt, at man kigger på andre områder. For eksempel så har jeg sagt, at hvis man hjemtager fødevareområdet, så åbner man op for muligheder. Men vi er nødt til at kigge på selvstyreloven, for det er meget vigtigt, at vi har en ny selvstyrelov, og laver en ny selvstyrelov, som har fokus på det grønlandske folk. Tak til Adassut. Samtlige partier har nu haft mulighed for at svare på spørgsmål, så nu tager vi en 10 minutters pause, og så går vi i gang igen derefter. Tak.